hedder Bo, og jeg arbejder som EFT-behandler. EFT det står for Emotional Freedom Techniques, og du kan eventuelt se mere på eftbehandler.dk. EFT det er en behandlingsmetode, der har hentet inspiration fra den kinesiske medicin og den moderne psykologi. Det er et værktøj, du kan bruge til at bearbejde negative oplevelser og følelser. Du kan for eksempel bruge det til at komme videre efter et skænderi med din kæreste eller en ven eller veninde. Du kan bruge det, hvis du skal til eksamen eller til en jobsamtale, hvor du er meget nervøs. Men EFT kan du også bruge til at bearbejde traumer som stress, depression, angst og posttraumatisk stressdisorder. I EFT arbejder vi med at stimulere kroppens energibaner, og det gør vi samtidig med, at du fokuserer på dit problem. Fordelene ved et EFT-behandlingsforløb, det er, at EFT det er let at arbejde med. Det har vist sig at give gode resultater med en kort behandlingstid, og du kan arbejde med det selv. Du er meget velkommen til at deltage i vores gratis introduktionsaften. Du er også meget velkommen til at ringe eller sende en mail.